Hej og velkommen til den her video. Det er Minecraft, men bare roligt, det er ikke fordi jeg skal begynde på eller Minecraft på drakken. Så lad os lige komme til sagen, hvorfor jeg laver den på den her måde. Det er fordi det er noget med Steam. Hey. Det er fordi jeg skal rejse her snart, og jeg vil da lige informere jer om, at det er så lige om lidt, og jeg når nok ikke at lave flere videoer på det næste stykke tid her. Jeg skal rejse her næste uge, og jeg er væk i 5 uger. Så det er jo selvfølgelig fint nok, at jeg lige informerer. Eller jeg vil jo gerne informere. Så der er jo ikke så meget at sige der. Det er ikke mig selv, som har bygget det. Det er en, som der hedder... det kan jeg ikke huske lige nu. Det er langt til siden. Han gav mig den her for en måned siden. Jo, det er mig, som har bygget det hele. Lige undtagen det sorte og det hvide. Og ja, det som han har skrevet der. Det her har jeg ikke lavet. Men alt det andet har jeg selv. Og det er jo ikke fordi det er det sværeste. Jeg vil bare lave noget sjovt til jer, så jeg lige kunne informere jer. Og så kan I komme med nogle forslag, noget. Den her video, den kommer i hvert fald også op til alt magt til Minecraft. Så de også kan få lov til at downloade den. Så der er ikke mere at sige der. Jo, det, jeg vil lave en ny kanal. Som der hedder Blankholm. Men den kunne jeg så ikke lave endnu. Men jeg skal nok komme med flere informationer om det. Med den nye kanal, ikke fordi jeg lægger videoer der ind endnu, men jeg vil gerne være på forkant med det. Fordi så kan jeg se, hvor mange der egentlig ser mine videoer. Så der siger, bum bum bum. Jo, jeg må have en rigtig, rigtig god dag. Se sådan.